Væk med sådan en. Okay. Er der også en ammunitionsboks her? Jeg ser hopper bare nu. Vil du mærke til, at jeg lod dig tage den, Poul? Jeg var lige ved at kigge på den her rapid, et eller andet fra AR. Havde det været Poul, så er det bare så... Tidt, når jeg står og kigger på et våben, jeg lige, hvad der fanden skal jeg skifte af dem? Hvad er det? Hvad skifter? Det må man ikke. Så ser man bare den, ser man sådan en, der kommer glidende forbi med hænderne ud langs siden. HAPS! Hvad er det også en ammunitionsboks her? Nej. Hvad for noget? Jeg har en også, jeg har en armor.